Han skyder der med mig. Jeg skyder igen. Det var flinkt. Kom så med arsenikken. Skal jeg have arsenik? Ja, kun i de to tænder, hvor nerverne skal dræbes. Er det virkelig nødvendigt med sådan en massemord? Jeg skal jo til generalforsamlingen i Solvænget i aften. Ja, det skal min mand også. Det kan vi ikke tage hensyn til. Svensens svigermor kautionerede for et lån i banken. Johansen måtte flytte sammen med sin mor, der præsterede udbetalingen. Henriksens kone har genoptaget sit gamle erhverv som tandlæge. Og hvad mig selv angår, som hun sagde, så har hverken min kone eller datter fået nyt tøj det sidste år. Så de kan forstå, herr viceborgmester, det har været et hårdt job for os mandfolk at gennemføre sagen. Indrømmet, men så må jeg også være sød og gå. Mangler du et spejl? Hvorfor sidder de med den tallerken? Hvorfor? Nå, pjat. Legitimation. Slagter Eliassen. Ja, vi kender hinanden. Beklager legitimation. Jamen, de kører alle deres kød hos mig. Kød er ikke legitimation. Nå, jamen, vi står da også i samme kompagni i hjemmeværende, ikke? Legitimation. Jamen. Ja, her. Min huslæge på. Jamen, hvor kan jeg vide, om det er deres bog? Det er den dejligste kvinde, jeg nogensinde har truffet. Uha. Hvor mange har de sagt det til? Nu er de ude på at håne mig, men det gør ingenting. Jeg skal nemlig sige dem. For første gang i mit liv er jeg virkelig forelsket. Skal vi ikke være dus? Synes de? Ja. For så har jeg krav på et kys bagefter. Kan de ikke høre, den ringer? Klokker. Jo, må det ikke den skulle? Den er gået i baglås. Jamen, det er der også for ringe. Det ordner jeg i en fart. Nu skal de bare se. Sådan der. Så, nu ringer den ikke mere. Skal ikke heller nu, altså igen? De gale mænd, de åbner døren, så bliver vandet ind i de andre kælder. Ja, folk skal så komme ud. Vi må vente, til vi bliver presset ud igennem vinduerne. Stop nu lidt, fru Hansen. Det er ikke deres mand, de taler til. Hvor de at sige sådan? Jeg gentager, hvor de at sige sådan? Her står jeg som en alvorligt tænkende husmor, og jeg taler på hele ejendommens vegne, og jeg beder dem om at passe deres